I dag der har jeg taget en lille ting med, og du ved sikkert ikke, hvad det er. Men nu skal du se her. Det her, det er det, man kalder for en æggedeler. En æggedeler. Den er sammensat. Og hvordan er den så det, tænker du? Jamen det skal jeg forklare dig. Du skal ikke afbryde. Nu er det lige mig. Den er delt op på mange måder. Den er delt op. Har du mærke til det? En æggedeler. Den er delt op, og det er et sammensat ord. Æggedeler. Det er altså æg og en deler. Den deler æg op. Den har så nogle tråde her af metal, og de kan skære. Det kan gøre rigtig afspurgt æg. Huha, nej, det gider ægget ikke. Men vi lægger alligevel ægget her, og det er formet her. Det er formet lige sådan, så ægget det kan lige ligge her. Og så mens det ligger her og falder i søvn her, så går man bare sådan her. Whoops, bum, så har du lige pludselig et æg, der er delt op. Og bumsi, så har du forklaringen på, hvad en æggedeler det er. Hvad en guitar.